给你活的。Vi skal have et møde om 3.V. Den er helt gal. De laver ikke en skid. Pisse frække. De pjekker. De... Lis? Skulle vi ikke vente til, at alle var her? Ja, hvor find han? Nej, nej, nej! Eventyrtræk, censur! Litterær, litterær! Novellepenis! Nej! Ja, og hvor er Dolle henne? Er nogle kommentarer eller bemærkninger? Lars? Er vi ikke snart færdige? Mette? Ja. Jeg sad på mit kontor her forleden dag og lavede en graf over manglende opgaver. Og så pludselig... Jeg blev dit fravær. Jeg skyndte mig ned til klassen for at se, at de var væk. Jeg larmer kraftedeme mere end 3.V. Hold nu jeres kæft og hold den mødeorden. Kyld. Jeg sad her forleden dag og havde læst Platons værker 3 gange. Og så pludselig, da jeg kigger op, så er I klar. Var de alle sammen væk? Nej, hold mødeorden og sådan nogle ting, altså, ikke? Hvad fanden skal vi gøre ved dem? Jeg elsker fodbold. Giv dem grammatik. Giv dem fravær. Vi er op fra dem. De skal danse. Jeg elsker Leeds. Fucking for dårligt, vi går ned og fucker dem op. Vi fucking snakker med dem nu. 3.V. Vi har holdt møde om jer nu for sidste gang. I 3 år har vi som samlet lærerflok forsøgt at få jer til at lave noget. Med alle de pædagogiske værktøjer, vi har i vores skuffe, har vi forsøgt at få jer til at lave lektier i en supertanker af dumhed, vi har haft enormt svært ved at rette op på. Vi har med alle vores pædagogiske virkemidler forsøgt at introducere jer til videnskabens vidunderlige verden, til jer til at forstå fagene, interessere jer for videnskab. I har jo leveret ikke opgaver. I griner af Lars. Ikke nu. Vi har holdt vores sidste møde om 3.V. Og vi er som et enigt lærerkollegie blevet enige om og har besluttet, at I får ikke ugen. Hvorfor?